Elias Busk Helskov, så er vi her 2 dage før det 64. københavnske 6-dagesløb. Hvordan har du det i maven lige nu? Jeg er selvfølgelig meget spændt. Både spændt på, hvordan det bliver personligt, men også for, hvordan de andre de er at køre imod. Jeg synes selv, jeg har haft en rimelig god sæson i UEV'en, men det er altid noget andet at køre prof en helt anden niveau, så det er meget spændt på. Ja, fordi du debuterede sidste år her i København. Er der noget, du kan huske fra sidste år, som du kan tage med og gøre bedre i år? Ja, der skal køres en del mere aggressivt. Skal ture mere. Tro lidt mere på mig selv. Og så håbe, at jeg kan holde ved det. Og du har netop været i Berlin og køre UEV Cup. Hvordan gik det, og hvordan er følelsen i kroppen? Jamen, det gik jo som sådan ordentligt set fint nok. Slutresultatet, det kunne jo alt. Det kunne være lidt bedre i denne situation, men følelsen i kroppen er meget god. Føler mig som sådan fin i stand, sådan træningsmæssigt og også helbredsmæssigt. Sådan, så jeg er ved godt mod. Hvordan er det generelt med dig og 6-dagesløb? Er det noget, du gerne vil satse på i fremtiden? Ja, helt klart. Det er en drøm, jeg har haft lige siden jeg startede i mini-6-dagesløbet. Så det er en rar følelse at starte her. De her år her, hvor man har fået lov til det, ikke? Så det er noget, du vil satse på i fremtiden og blive professionel 6-dagesrytter? Ja, med mindre der er andet, der kommer i vejen. Men så lige her til sidst, Elias. Har du en opfordring til det københavnske 6-dagespublikum her, inden vi starter på torsdag? Ja, det må jo først og fremmest være at komme herind, og så bagefter hæppe en hel masse på Panamot.